Hej alle sammen. Der er sikkert mange af jer, der har undret jer meget over, hvorfor jeg skriver sedler om aftenen. Om hvad jeg skal lave. Det er fordi, jeg kan sove om aftenen, og alligevel ikke har noget at lave, når jeg laver videoer. Så kunne jeg jo lige så godt skrive det ned, når jeg fik en idé. Så jeg er begyndt at skrive sedler om det. Hver aften, når jeg ikke kan sove. Og så har jeg det designet min Snoop-ugedu. Meget nemt. Det var meget pænere, da jeg ikke gav slip. Sådan der. Op i toppen. Der blander det grønne sig med det lilla, og det synes jeg er det pæne ved det. Og man starter med at ryste den. Og så tager man noget af det grønne med. Det gør slet ikke noget. Men alt det lille er et skal med, og så drejer man bare den der lille tot. Og når man så synes, man selv har gjort det, holder man fast i toppen og bevæger alt det andet hår nedad. Nu skal jeg lige rulle den lidt rundt. Sådan der. Og så sidder den sjovt. Og det synes jeg ser flot ud. Så. Okay, indtil videre er der ikke gået så lang tid. Men nu har jeg taget mig tid til at finde 3 af mine Snoops. Kukaju, min første. Saci og Ugadu. Den sidste kan jeg sgu stadigvæk ikke finde i det her rum. Det forstår I ikke, hvorfor. Vel? Nej, det gør I sikkert ikke. Så lige nu står der alle på min seddel, at jeg skulle sige farvel. Før jeg gør det. Jeg skal bruge sedlen. Så tror jeg vil se, om der er et eller andet i fjernsynet, der er interessant. Så kan jeg jo se det sammen med jer. Ja, I kan se det sammen med mig. Det gider jeg ikke se. Det der gider jeg se. Måske, men det betyder ikke noget. Det er også muligt at sætte sig. Så du skal I se mig selv. Vil I se det der? Han vil bare gerne se, om godt vil bytte stol med mig. Det tror jeg, jeg vil. Så ser vi lidt fjernsyn. Tiden er gået. Desværre, jeg skal helst over 3 minutter, som den er nu. Men næste gang, så vil jeg finde en sang for Phineas og Ferb, som håbentlig kan jeg finde den snart. Og så vil jeg synge den sang, og sende den ind. Så vi ses.